håndholdt mikrofon. Jeg sidder med en gammel dag. Men jeg er også en 80'er fest, ikke? Kæft, hvor er det kedeligt. Vi må give på tid for at starte den her fest i gang med et show. Er I friske? Ulla, det er ikke min telefon, der ringer. Er det din? Nej. Det må gerne græs. Jeg keder mig, det er for tidligt. Der sker noget mere her til den her fest. Det vil have noget mere action. Jeg er også Tove. Ja. Vi vil have noget mere action, og der venter mormor. Nu kommer sygeplejersken, hun hælder sig ned. Solvej. Vi beklager meget. De forbandede klokker. Jeg er sikker på, at der er noget godt i medicinskab til os. Ja. Der er kun nogle blå nogen. Jeg kan godt lide blå, på, blå piller. Harald, han tog altid blå piller, inden vi skulle sove. Men det er ikke nok. Jeg kan mærke, at det er hele min krop. Det betyder, der sker noget. Hvad siger du, Ulla? Jeg har alt for kedeligt. Jeg er alt for kedeligt. Det betyder, der sker noget.